Hej og velkommen her til den gamle kund, hvor i træningskampen hedder Herlev. Herlev spiller i hvidt og blåt, og vi spiller i de sorte trøjer. Det bliver varmt for drengene derude på kunsten. Det er
Det er fantastisk vejr, og husk at jeg er i morgen igen, så er jeg på Rensholm. Jeg har stadigvæk ferie, så det er jeg sgu da også. Har ikke været brug? For helvede da. Så er det nok. Jeg tror, det var tirsdag igen, tror jeg, eller her. Kom i dag, du også. Det kan også være med, eller ikke? Vi skal være så midt på der, så det går nok med det. Der her profil, der skal vi så næsten altså. Vi er lige ved siden af, det må også. Ja, prøv at høre, der er resten af Danmark. Ja. Ja, en god rekord på 15. Det var lige det, jeg startede op hjemme og kom ned, så skulle jeg 2.000 titel over. Det var sikkert mange år. Ja, det var nok mange. Nej. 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 Det var sidste år. Ja, det var sidste år. Ja, det er det år. Det er det år. Det er det år. Det er det år. Så kom så, kom så. Ja, ja, sådan, ja. Der er spillet 6 minutter, og vi fører med 1-0. Jeg har lukket den der. Det er sådan, at man kan se, at det bare er en tilbyde til at suge.
Yes, yes.
Jo, den er vel derinde. Han er Jeg har spillet et kvarter af træningskampen i første halvleg, og vi fører med 1-0. Pas på, der er noget i lommerne. Tak.
Nej, det gør jeg heller ikke. Godt at se dig. Ja, lige måde. Det var dejligt, men en til skyld. Det var så hårdt, så jeg lavede Og så indtil jeg tænkte, at jeg er tilbage. Hvad?
Vi starter med at blive tæt, der er ikke noget, der bliver til det her. Men der var, ja, sådan, ja! Det er i 25. minut, og den står 2-0 til os. 25 skal. Hvad? Åh ja, det tæller de vel ikke med her. Det er træningskamp. Thank you very much.
Så er der spillet cirka en halv time. Første halvleg i træningskampen, og vi er foran med 2-0. Eller,
Den er mere igen. Jeg glider på en af jeres fælde. Jeg går om, du går om, du går om, du går om.
Det er så herligt at begynde at bide lidt fra sig. Kom 3-5 minutter tilbage af første halvleg af træningskampen, afhængig af, om dommeren har lagt tid til eller ej. Og vi fører med 2-0. Forkerte måde, Perle. Det er ikke særlig rart at se. Så var det hentet med helt store svømme. Det var lige før, han havde hængsakse på. Ja, det er det. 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 Det er det.
Det var så første halvleg, og vi går til pause med 2-0 til os.